Det er godt hjælp. Det er jo sådan lidt mere. Og så kan vi sætte det. Hvor rent skal det være? Det skal overhovedet ikke være rent. Altså, når det er rent, hvor rent skal det så være? Det er lidt svært at høre her. Ja. Jeg tror, det er fint, det der. Altså, okay, vi starter med det. Det skal være dernede. Nå, for 7-17. Skal vi ikke bare prøve? Jo. Jo. Spille med... Ja, hvordan lyder det så sådan her? Det kunne måske godt være lige præcis det her, den var god til. Skal jeg ikke lige fiske ned og hente den? Fordi det bliver sådan helt kæk over at tænke på. Prøv lige mellempositionen, Thomas. Ja, det synes det bliver for mørkt sammen med min. Jamen det er fordi, jeg vidste ikke helt lige, hvad jeg skulle gøre her. Så skulle jeg lige tage lidt mere gangs på. Bare skulle råbe op på 100. For alt. Ej, mine ører, mand. Hvorfor stop? Fordi når du slipper så fint, så hyler den bare grimt. Op til lidt, eller det klipper jeg. Ja. Mads, kalder Mads. Kan du høre, hvad jeg siger? Ja, det kan jeg godt. Okay, nu kører jeg lige noget musik. Så prøv at se, om du kan ramme den der fra før. Ja.